Vi skal i gang med at foretage bestrålingen til vores eksperiment. Jeg har bygget den her kasse, hvor vi her har kviksølvrør, hvor vi får lavet UVC. Og der er to peaks, en på 184 nanometer, som skulle være fjernet i glasset, så det primært er 254 nanometer stråling, som vi får udsat gæren for. Når vi gør det, nu prøver jeg lige at tænde for den, så I kan se, hvordan den virker. Jeg har sat det op, så jeg kan tænde og slukke, men jeg har det tændt, så den er røret varmt under forsøget. Nu har jeg tændt røret, og nu er det i gang, kan jeg se. Jeg kan lige åbne den, så I kan se, at den kører. Og her er vores UV-rør, og det lyser, og det betyder, at der er UV. Det lyser altid lidt, noget blåt lys. Det er ikke det, vi leder efter, det er UV-lyset, som I ikke kan se. Man skal faktisk passe noget på med sådan nogle lamper her, fordi man kan blive sniblind af at kigge på dem for længe, eller det, der er værre. Når jeg bestråler, så har jeg taget mine petriskåle og markeret dem med de intervaller, som jeg vil bestråle i. Her har jeg sagt 50 sekunder, og jeg har stoppet ud og klar. Jeg tager en pakke tørgær og åbner, og den fordeler jeg så i to petriskåle. Og hvis jeg nu gør det i et længere interval, så vælger jeg at lade halvdelen af tiden gå, og så ryster jeg det hele, sådan at så meget som muligt, at gæren bliver udsat. Jeg gør det hele udenfor, og det gør jeg blandt andet, fordi gær kan godt være noget temperaturfølsom. Og det betyder, at det er ikke temperaturen, vi er interesseret i, ændrer forsøget. Nummer to, en anden grund til at være udenfor, det er, hvis der kommer noget af det kortbølgede UV-lys, så kan vi godt få lavet lidt ozon, og det er vi jo ikke interesseret i. Så nu åbner jeg den, og så sætter jeg lige den her lille dimmer på, som blokerer for lyset. Og så sætter jeg mine... Jeg har selvfølgelig målt sådan, at de her kommer til at stå lige nede under. Jeg sætter de her på, og det er til 50 sekunders bestråling. Og jeg fjerner den her, og sætter den nedover, og starter mit stopur. Nu vælger jeg at bestråle først i 25 sekunder. Så stopper jeg uret, og så ryster jeg gæren lidt, for at få så meget som muligt af det bestrålet. Læg mærke til også, at jeg har taget låget af. De her låg er lavet af noget plastik, og jeg gætter på, at UV-lys vil gå lige igennem. Men for at det ikke er en fejlkilde, så fjerner jeg låget under bestrålingen. Når jeg er færdig med bestrålingen, så placerer jeg den i en pose, som jeg vakuumlukker. Og det er så de poser, I vil have til rådighed, og vi kunne åbne, når I skal til at dyrke jeres gær og undersøge, om der er sket noget mutagent. Nu kan jeg allerede se, at jeg har allerede gået 50 sekunder, så nu gør jeg faktisk det. Jeg stopper den, og så åbner jeg her. Så ryster vi lige lidt. Og så starter vi videre. Nu lader den så køre til 1 minut og 40 sekunder. Og så bliver det ikke vores 50 sekunder, det bliver vores 100 sekunder, som vi tager her i de første to. Så der bruger jeg lige lågene for 100 sekunder. Godt. Så 30 sekunder til, og så er den her bestråling færdig. I skal nok slippe for at se resten. Det tager lang tid. Du kan se, at nogle af dem skal vi op på 1000 sekunder. Og det tager jo lidt tid, så. Men det er den måde, det fungerer på. Resten, nu tager biologi så over, når vi skal til at have undersøgt, om der faktisk er sket noget mutagent. Jeg slukker. Og... Hov! Så fik jeg lige løftet den op. Det gjorde heldigvis ikke noget. Og gæren er stadigvæk intakt. Systemet virker. Det her bliver med sådan en 100 sekunders bestråling. Ja.
Jeg stopper så her.